af min mandlige cis-hetero-kærestes venner eller familie, så er det måske en god idé lige at give ham et ring i morgen eftermiddag engang for at tjekke, om han er okay, og ikke er blevet dræbt af mig, hans bi-kæreste, som siden en alder af 17 år har arbejdet sig op til at få tildelt det sorte bælte i blowjob, samtidig med at have kaldt sin tiltrækning af kvinder for en sjov lille sideting. Tihi. Ikke noget seriøst. Og klædt mig og tilpasset mig og bygget min humor omkring det hetero-mænd kan lide. Røget alle cigaretter, alt fra rød Cecil til grøn Manitou, whatever he likes. Og øvet diverse sexstillinger foran spejlet siden barnsben for at ligne en musikvideo / pornofilm. Og forfinet alt, hvad der kan tiltrække det modsatte køn, for bare at finde ud af, at han har gjort og gør zero